Goddag. Hvor skal du hen? Hvad hedder du? Goddag. Ja, du må godt svare mig, you know. Du er da en lidt fræk type, er du ikke? Nej, du er, mand. Ja, personligt så skal jeg jo til... det skal jeg så ikke. Altså, så måske det er rigtig fræk. Det er ikke så langt herfra. Jeg har brug for lidt hjælp. Vil du ikke med mig hjem? Jeg bor lige bagved. Jeg vil ikke have nogen gaver af dig. Jeg har ikke rigtig have dig med. Kigger du på min røv? Ja, pas lige på din arm. Du er da lige flabet nok. Jeg kigger ikke på din røv. Dit ansigt er bare langt nede. Nå, okay, så er det ikke. Men du... Farvel. Jeg har sendt han der også. Kender jeg dig? Det er det mærkeligt. Nå, ja, du er ham der...